Ja, så laver vi lige en lille video mere, der hedder Altansnak. Og jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad jeg sådan går, hvad der sådan sker ude i den store hvide verden. Der er en hel masse, der sker nu. Der er gang i det hele, men vi får ikke rigtig noget at vide. Og så jeg går sådan og kigger lidt på, hvad jeg sådan ser videoer på YouTube og på Rumble og på alle de andre tjenester der, som er. Og der går jeg sådan og kigger lidt. Og det der er ved at ske nu, det er, at pengesystemet, det forsvinder. De penge, som vi har nu, det kalder de fiat-penge. Og det bliver erstattet med guld. Så jeg ved ikke, om jeg kan forklare, hvordan det virker, men og det er det, vi venter på. Og der er nogen, de vil ikke af med pengesystemet. De vil gerne beholde det. Hvor vi er andre, vi vil gerne have guld. Vi vil gerne have guld som fast valuta. Og der er en masse ballade over det, fordi de vil gerne beholde de penge, som vi har nu. Men det kalder de Nesara Gesara. Og det er så, som der sker lige nu, det er, at der er en masse militære øvelser i gang over det hele. Og jeg så nogle videoer her for et stykke tid siden med, at de havde nogle øvelser over i Washington, over i Amerika. Og hvor de kommer med 4-5 helikoptere med sådan 2 propeller på. Jeg ved ikke lige, hvad det her. Nå. Og de kommer flyvende i en række, og de flyver lige over lygtepælshøjde i sådan gader i Washington, går ud fra det her. Og så lander de på gaden, sådan i en række, du ved, og så med propellerne kørende og det hele, og så letter de igen efter et stykke tid og sådan. Og så kommer der en ny række ind, du ved, altså det er sådan lidt, og det er midt om natten, du ved. Det er sådan med, der er lys i lygtepælen og sådan, og reklameskilt og sådan noget, men ellers så er der ikke rigtig noget lys. Og så flyver de ude ved, så flyver der en masse, de kalder de Black Hawk helikopter, og de har også øvelser ude ved der, hvor amerikanske monument, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder lige her nu, men det er der, hvor der er sådan en søjle, der står oppe i luften, der ved siden af mindesmærket over amerikanske Vietnamsoldater, som døde i Vietnamkrigen. Og der står den der søjle der, hvad den hedder, det kan jeg ikke lige huske. Men der flyver de rundt der, for der er stor sådan græsområde, og der øver de sig i at lande, og der er rigtig gang i. Altså, og det er virkelig spændende at se. Og vi venter jo så alle sammen på, at det går i orden. Med at vi får guld i stedet for penge. Og hvornår det sker, det er der ingen, der ved. Og det er måske også godt nok, men det ved jeg ikke. Men som vi har hørt, så har de jo prøvet på at skyde Trump
hvor han stod og holdt tale et eller andet sted over i Amerika. Og så, jeg tror det var samme dag, som han blev skudt, der måtte han fly sikkerhedslande, da han var på vej. Jeg tror det var til det møde der, eller til den tale. Og der måtte det sikkerhedslandes der, og det er et eller andet mystisk ved det også, fordi det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Der var noget, de opdagede, der var noget galt med hydraulikken ombord i flyet, så de blev nødt til at sikkerhedslande i en lufthavn, som de normalt ikke bruger, eller sådan et eller andet. Og så hørte jeg lige her forleden dag, at vicepræsidenten, Trumps vicepræsident, hans fly måtte også sikkerhedslande. Døren var ved at falde af, siger det. Og det sker hele tiden et eller andet, de er rigtig panik på. Jeg tror, der er rigtig panik på. Fordi at... men jeg synes, det eneste, jeg sådan venter på, sådan rigtigt, det er, at... Jo, jeg sagde, jeg kan lige, mens jeg husker det, så er lige, at når de nye penge kommer i orden, alt det der Nassar, det kommer igennem og i gang, så får vi jo en hel del penge jo. Fordi at alt, som vi har betalt i skat igennem hele livet, det får vi tilbage. Og så har de også noget, der er en hel masse, der de siger, at når du bliver født, så får du et dåbsattest, ikke også? Eller, ja, det er en dåbsattest, men du får noget, når du bliver født. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Og det siger de, at det tager de og putter ind i børsen. Og så tjener de penge på det, så jeg har måske sådan en dåbsattest af 70 år, du ved godt. Det har lagt ind i børsen et eller andet sted, og de penge får jeg tilbage. Og der er et dåbsattest. Nu kalder jeg det dåbsattest, men det var fødselsattest, ikke? Og så, når du bliver gift, så sker der også en eller anden test, og så når du får en eller anden uddannelse, eller bliver soldat, eller et eller andet, så får... Og der er så en masse af de der, og det får du alt sammen tilbage, siger de. Og jeg synes, det er lidt spændende, fordi... Og så, hvad var det, jeg var ved at fortælle mere? Jo, det som jeg går og venter på her, og nu kommer det nok snart, de der medbed. Jeg ved ikke, om de har nok snakket meget om det i tv, men nu ser jeg jo ikke tv, så jeg ved ikke rigtig, hvad I ved og hvad I ikke ved. Men jeg prøver på sådan at... og der er, de der medbed, det hedder vist holistisk medbed. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Ja, jeg er ved at være en gammel mand, jo. Jeg kan jo ikke huske alt, hvad der sker ude i hele verden. Men sådan noget medbed, det kan jeg fortælle, det ligner en seng. Men en seng ligesom med en overbygning på, hvor der er sådan en lufttæt låge, som kan lukkes. Altså sådan en skydelåge, eller sådan en skyde. Og det kører med plasmateknologi, kalder de det. Og så hvis man er syg og kommer ind i sådan et medbed, så bliver du gjort fuldstændig rask i løbet af måske et kvarter eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke. Det kommer an på, hvad du fejler eller et eller andet. Og det sker så, at de kan lave alt. Og det som jeg så her forleden dag, det var, at det gik meget fortalt om det, at folk, som er
blevet brændt, for eksempel i en bilulykke, der er gået ild i bilen, og de er blevet brændt, så bliver de sådan, ved man godt, at huden bliver sådan krøllet og sådan mærkeligt, når den bliver brændt. Og det kan de køre igennem det der MedBed, og så det bliver helt glat og pænt, ligesom der ikke har været sket noget. Og alle skal igennem sådan et MedBed. Eller, jeg tror alle. Ja. Og så det fjerner alt, det fjerner kraft, det fjerner alt, hvad der er. Det fjerner det lige. De siger, det er ligesom at børste med en børste, der ved, sådan lige det der snavsvægt. Sådan er det. Altså det betragter de ikke som noget særligt svært. Og så jeg så med de der MedBed, at de var, det vidste jeg heller ikke, at de har en borger, de har lavet en borger til det der MedBed, hvis de er ude et sted, hvor de ikke kan have det der MedBed med, for det er jo ikke sådan, det kan de ikke lige tage ud og hvad hedder det, sætte ind i bag en bil og så køre derud. Det skal kobles computer på og alt muligt. Ja. Men så har de lavet der er en borger, hvor de kan lægge patienten. Han skal bare være i live. Bare han er i live, så kan de reparere ham. De kan få lemmer til at vokse ud igen. Og alt sådan noget der. Hvis der er en, der har mistet et ben eller et eller andet, så fikser de det. Så kan de lave det. Og jeg synes, det er ret fantastisk. Og det hører vi ikke rigtig noget om. Men jeg har hørt, at de er kommet til Danmark. Og det er klar, men vi venter på det grønne lys. Og der er en video mere, har jeg hørt på et eller andet sted derinde. Men jeg kan ikke finde den. Og jeg har prøvet at sætte sådan nogle videoer, men på Facebook, de bliver fjernet øjeblikkeligt. Så de vil ikke rigtig snakke om sådan noget der. Det skal vi ikke vide noget om. Men jeg synes, det er meget interessant. Og så er der også det med de der MedBed, at man kan lære sprog, man kan lære alt muligt. Altså, man kan sige til dem, når man kommer til sådan en forundersøgelse. Og så spørger de om alt muligt, ikke også, hvad der er. Altså, de finder ud af, hvad der er i vejen med det, og så finder du ud af, at du er ikke så god til det og det, eller du ryster lidt på hånden, eller et eller andet. Og så noterer de det ned, og så når du kommer ind i MedBed, så får de lige renset også. Så jeg har besluttet mig for, at jeg vil gerne være god i engelsk, for eksempel, ikke også? I både mundtlige og skriftlige og jeg vil sådan være universitet sådan standard, der ved ikke, sådan lidt over normalt, sådan, ja, men det venter jeg på, det venter jeg på, og det er ved at ske noget nu, fordi jeg kan se, at de begynder at dukke flere og flere videoer op om det, men og jeg ved ikke, jeg savner sådan nogle journalister, der graver i tingene, men det synes jeg, der er langt imellem. Altså, de snakker bare om politik og sådan et eller andet, og cykelløb og sådan noget. Men så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal fortælle om nu her, fordi jeg synes, der er så meget. Men det bliver spændende at se, for jeg tror, jeg slutter videoen nu her, fordi at nu kan jeg mærke, nu er jeg ved at være, nu har jeg fået det ud, som jeg gerne ville have haft ud, men det bliver en spændende tid, det er en rigtig spændende tid, der vi lever i nu. Vi er sådan set heldige, at vi har fået lov at leve i sådan en spændende tid. Men det er og ligesom når man ser på politikken, der vil i Amerika og andre steder, det er ligesom at sætte sig i en film. Altså det er så, du ved, ja, jeg ved ikke.
Jeg ser ligesom, jeg sidder med min popcorn og sidder og nyder det og sådan. Men det er meget interessant det her. Okay. Kan I have det rigtig godt. Og jeg laver snart en ny video igen. Okay. Hej hej.